Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Jørn Bjørns bjørnebande gennemspilning af Resident Evil 2 Remake. I må meget gerne abonnere, hvis I ikke allerede gør det, og blive en del af bjørnebanden i dag. Husk det at like og alt det der snask. Vi, eller det vil sige jeg, er ved at dø, fordi jeg er simpelthen så skræmt over det her spil. Ja, det er sådan et af de der spil, hvor jeg var sådan, jeg håber snart det er overstået, fordi det her det er simpelthen for nøjeren at spille. Vi har heldigvis en lille granat med os. Vi mangler en kniv igen. Jeg tror simpelthen aldrig, jeg kommer til at spille igennem det her spil så lang tid af gang, uden at have en kniv. Vi har lige fået en masse skud til vores pistol, hvilket er det dårligste våben, vi har. Jeg tror, vi skal simpelthen tilbage... Nej, generatorrummet vi er færdige her. Vi skal ned til jail, fordi vi har fået den anden af de her dumme dimser. Dem her. Og vi har fået en dims før, og den skal vi sætte i i sådan et board, hvor vi sikkert skal fikse et puzzle. Og det, der er nøjeren ved det her rum, og dem, der har set med, som er været, det ved, at der er sygt mange zombier her. Ikke nødvendigvis ham, der ligger på gulvet, men dem herinde. Ej, ja, okay. De ser bare freaky ud tæt på. Okay, det jeg er bange for, det er, at de lige pludselig kommer ud af de her gitre lige om lidt. Og det er derfor, jeg er glad for, at vi har en granat. Lad nu være. Lad nu være. Jeg er sygt bange for, at de kommer ud lige om lidt, når vi har løst det her puzzle. Fordi det, hvis jeg kender Resident Evil, så ville det være det, der skete. Og så har vi en stor, uhyggelig gut, der følger efter os. Og ja, jeg håber, han ikke er efter os mere. Så vi trykker use her. Ah, den her, den skal flettes. Ja, okay. Vi skal finde ud af, hvordan den skal... Det virker sådan lidt som et gammelt spil, der hedder Pipe Dream. Eller hvis der er nogen af jer, der har spillet... de skal op alle tre steder. Vælg lidt. Så er jeg ikke sikker på, at det er rigtigt. Der er en der igennem. Nu kommer der dårlig lyd igen. Men lidt hvad? Den her, den skal hvad? Den her, den kører rundt. Den skal være sådan. Den kan ikke være på andre måder. Den skal være sådan. Den kan ikke være på andre måder. Den skal være sådan. Det er den her, der skal gøres et eller andet med. Men hvis den ikke er sådan... Nå, den her kører selvfølgelig tre steder. Ved net. Hvad i alverden? Den skal der. Skal den ikke bare herned? Det skal den måske ikke. Ved net. Okay, det gælder som om, at de begge to... Okay. Okay, jeg tror, jeg misforstod noget. Så er den tændt. Så skal strømmen bare herop til sidst. Og den skal egentlig i virkeligheden nok... er jeg blind her? Jeg tror, det her det er rigtigt, ikke? Det tror jeg, det er. Det kan være, den skal hele vejen her rundt om. Nej, det skal den ikke, for den kan ikke dreje rundt der. Så den skal herop. Men den kan kun komme fra siden, så den skal herover på en måde. Vent lidt. Det kan godt være, at det skal laves anderledes. Det tror jeg, den skal. Jeg tror, den bliver nødt til at køre lige ud her, nærmest. Hvordan i alverden... det kan også være sådan her, så. Og så kan den her ved net, så kan den køre op. Så kan den køre sådan her. Er det ikke det? Nej, en ud af to. Nej, hvad? Er det ikke rigtigt? Er den ikke tæt? Nej, vent, hvad? Gør det forkert? Er den ikke tæt? What? Alt lys. Nej, der står kun der er en, der... What? Er de ikke begge to kørende?
Hå? Jeg er lidt forvirret. Så er den lukket. Men hvorfor er den bør der være tændt? Er den ikke det? Hå? Har jeg ikke gjort det rigtigt? Det vil jeg da tro. Og jeg tror, jeg ved hvorfor måske. Nej, hvad? Så nu er den tændt. Og så bliver jeg nødt til at trykke på den her for at åbne dem alle cellerne. Og så kommer alle sammen ud. Jeg tror måske, den virker. Og så skal jeg skynde mig at løbe tilbage her. Okay, jeg tror lige, jeg plukker et par af dem. Der var ikke nogen her. Skal vi... vi har altid chancen for at gøre det om igen her. Nej, jeg har ikke gjort det rigtigt. Okay. Har jeg overhovedet brugt den her dims? Jo, jeg har brugt den. Altså, de har kun vendt sådan her. Den kører rigtigt. Vent lidt, er det bare sådan her? Oh my god, det var rigtigt. Nej. Det går så meget galt nu, drenge og piger. Okay. Er det en mikrofon? Okay, vi har et transcript. Okay, skal vi til et laboratorium nu? Er det det, der sker? Nu har vi fået garagekortet. Bens memo, hvad står det her? Codename Tyrant. Ultimative biovåben. Det har man er bange for. Og det er den der store en. Så det er en Tyrant. Og ekstra healing. Ja, det er nok fordi det går galt nu. Kan vi gemme her? Nej. Okay, vi har en granat. Ej. Det skete. Ej, der er en. Nej. Hvordan kommer jeg forbi ham? Nej, alt er i vejen. Alt er skidt. Nej, jeg skulle have ventet på, han kom så, eller hvad? Okay, vi er kun i caution. Ej. Okay. Nej. Okay, det er blot. Jeg skulle lige til at sige, er der gemt et eller andet i en af cellerne, eller sådan. Han er i live. Det går jeg sagt mig selv, han sikkert var. Okay, vi skal bare derover, ikke? Jeg vil, tror jeg. Okay, voldsomt. Han er ikke død. Han er ikke død, ham der. Han er ikke død. Jeg er sikker på det. This is getting old. Saving your ass, that's twice. I didn't realize you were keeping score. Look, this isn't a game. Nej. Nothing dies down here.
Nej. Han er stadig ikke død. Yeah, and this. I was hoping you could explain what's on it. Maybe. After I hear it. Let's get out of here. Det var godt, vi havde gemt den her granat, eller så tror jeg, vi havde været i problemer. Nu skal jeg lige tænke mig om, kan vi sådan gå på opdagelse nu i stille og ro? Kan vi nok ikke. Altså, den der nøgle, der vi bare mangler. Jeg ved ikke, hvor vi skulle finde den nøgle. Det er også lige meget. Ej, hvor er det nøjeren, det her. Okay, lad os bruge det her, og så komme videre i spillet. Hvor kommer vi så hen? Kommer der ikke zombiehunden løbende eller sådan noget, vel? Oh, der er en herb. Nice. Okay, hvor er vi på vej hen nu så? Nå, vi er ikke engang. Okay, jeg troede, vi skulle ud og køre eller sådan noget. Jeg troede, vi var ved at have gennemført det eller andet. Det virker ikke sådan. Hvor skal vi hen, Mrs. Restaurant? Åh, vi er ude på gaden igen. Okay, det er et stort blot om. Okay, der er ikke rigtig noget gemt her, ser det ud til. Unfortunately, no. Ben didn't come through. Well, what exactly are you looking for? More info on the people responsible for this mess. What about you? Trying to save the world? I told Lieutenant Brenna I'd bring help. Good luck getting that. Ja, men for hjælp, det er vel lidt for sent, er det ikke det? Umbrella. Det er dem, der står for alt det skidt i det her byer. Eller i den her by. Det er dem, der laver de her forfærdelige ting. Okay, der er bare heldigvis ikke rigtig nogen zombier hernede, hva'? Hvad laver hun? Going through that gun shop looks like the only way. Ja, tak. Okay, skal jeg vente på hende? Ja, det tror jeg. Ej, jeg blev bare tykket i nakken af alle de der monstre. Det var godt, jeg havde en granat. Jeg aner ikke, hvordan jeg skulle komme ud uden den. Så skal jeg have dræbt dem alle sammen ind i fængslet først, måske. Så ham der stod... long barrel. Less spread. Okay, den gør mit våben, eller min shotgun bedre. Nice. Altså sådan... Den gør den rent faktisk... mere kraftfuld, står der. Mindre spread. Okay. Men nu fylder den mere. Aha. Åh, en granat til. Vi skal ikke bruge de her... Hvis der er nogen zombie, der tager fat i mig, så skal jeg ikke... bruge min skud på, eller min granat på det. Jeg ved, hvad vi kan komme til at blive nødt til at bruge den til. Oh, hvad? I'm not gonna hurt you. I said, don't move. I'm just passing through. I'm gonna ask you to lower that weapon. Like hell you are. You gotta turn around and go right back out the way you came in. I think your daughter needs help, sir. Don't tell me how to deal with my daughter. Drop it. Wait! Step aside. We need to terminate her before she turns. Terminate? It's my fucking daughter. Ada. Just let them be. Emma? Sweetheart, I told you to stay put. Oh my god. Hvad er der med hans hånd? You're a cop. You're supposed to know something. How did this happen? Huh? She was a sweet little angel. Ej, hun spiser ham lige om lidt. Mommy. I'm sleeping, honey. Okay? And I'm gonna... You to bed too, okay?
my god. Ej, nej, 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 nej. Just go. Just give us some privacy. Okay. Åh, hun er død lige om lidt, hende der. You know, it's one thing to keep the truth from me, but why him? Nå, han skød hende. I want to find out what's happening here and stop whoever's behind it. Helping people like them? That's why I joined the force. My mission is to take down Umbrella's entire operation. We may not make it out. Whatever it takes to save this city. Count me in. Nå, hvor tager vi hen nu så? Jeg tror, vi tager det der forskningslaboratorium. Det vil give mening. Okay. Jeg skal lige tjekke, om der er flere ting herinde. Ah, okay, det ser ud som om... Og jeg er heller ikke sikker på... Jeg tror godt, måske et område kan blive rødt, selvom man, der stadig er ammo herinde og sådan noget. Det virker ikke, som om der er mere. Nej. Oh, vent, hvad var det? Vent, jeg skal lige... Hvad var det? Ej, det er bare noget lyd. Det er fordi, jeg tror, man kan høre de der figurer, man kan skyde. Jeg tror, de havde hørt sådan en der. Vi kan ikke gå ind til ham, vel? Han siger sikkert, nej, vi kan slet ikke åbne døren. Fair nok. Ja, vi går videre så. Hvad så, Ada? Umbrella Corporation? There are pharmaceutical companies secretly making bioweapons. They have a virus. It turns people into indestructible monsters. That explains the horrible things I've seen. Okay. En god linje, Leon. Okay, hvor er vi på vej hen nu? And that's why I'm looking for Annette Birkin. She's the one at Umbrella responsible for unleashing the virus. Okay. I'm going to bring her down. Så hun jager en eller anden. Hvem er det? Det er noget med, hun arbejder for nogen sådan en konkurrent til Umbrella, mener jeg, de andre spil. Jeg er ikke sikker på, at det er tilfældet, men hun arbejder også for Whisker på et tidspunkt. Og han er en del af Umbrella. Det er meget mærkeligt, hvem hun arbejder for. Based on what you've said, the sewer seems fitting. Well said. After you. Jo, tak. Thanks. Okay. Jamen, det er slet ikke nøjerne, vi skal herned. Can't imagine a real scientist being down here. According to the engineer, this leads right into Umbrella's secret facility. Come on. Sewers are run by the city. How could they have a facility without the authorities knowing? Okay. Okay, hun fortæller i hvert fald alt muligt nice. Jeg håber, I følger med i hvad hun fortæller lige nu. Det virker ikke som om, der er noget nøjeren her. Hvorfor siger jeg så noget? Ja, hvad var det? Da! Ja, tak. At en kæmpe krokodille. Tænk nok, der var noget her. Tak. Hvorfor kan vi lige pludselig have 28 skud og sådan noget? Nå. Okay. En shot. Ej, jeg skulle nok have taget flere skud med til den her. Det kan være, der er et gemmerum her lige om lidt. Det er der også. Okay. Jeg tror, jeg ved, hvad det betyder. Det må nok betyde, at det er en boss, vi skal til at lege med. Okay. Ved du hvad, vi prøver resten af skuden herind. Jeg skal ikke komme til at gøre et eller andet. Måske skal vi tage den her ud også. Der står bare, at vi stadig kan bruge den. Okay. Ja, vi flytter lige... Flytter lige rundt på tingene her. Jeg tror bare, vi prøver den her ind. Kan vi bare flytte den her? Move, okay. Kan vi ikke flytte? Sådan.
Sådan. Okay. Okay, vi får lige styr på alle våbne her. Sådan. Åh, så blev min OCD lige gladere. Jeg tror, det er den bedste måde at lige lade nogle af skuddene til den der gode gun ligge inde i den her, før vi kommer til at bruge hele skidtet. Der ser okay roligt ud hernede. Ish. Nå. Skal vi lege zoologisk have, eller hvad kommer der til at ske? Okay, hun er med os. Det kan være, hun hjælper os. Ej, det bliver så meget en bosskamp nu. Gør det ikke det? Ej, der er nøjeren hernede. Er der zombier? Okay. Again? Bitte! Okay. Hun siger mega mange, vi er nogle krydsere lige nu. Tak for det. You sure this is the right way? Unfortunately. Wait there. Er det nu, der er boss? Okay. Oh, nej. Get out of there. Okay. Åh, okay. Okay, Crash Bandicoot. Der skal vi ikke over. Okay. Er det så den anden vej? Og så den anden vej, eller hvad? Hvor løber han hen? Den anden vej. Okay. Chew on that. Son of a bitch. Okay. Hvad i alverden? Det first tryede vi lige det der. Hvordan i alverden skete det? Hej. Ej, hvor nøjeren. Ja, på vej op. Hvordan klarede jeg det i første forsøg? Okay, det er sikkert, vi havde sikkert død one hit, hvis vi var blevet ramt eller et eller andet. Hvor er det ulækkert. Ja, slap af. You said the virus turned people into monsters, not reptiles. Fair point. I'm just impressed you made it in one piece. Ja, det er også. Hvordan, hvad for en vej fandt hun? Så svinger hun også til at gå derned. Okay. Jeg ved ikke, om jeg kan lide dig, Ada. Okay. Where we go? Det er vildt, at han har de der sår så lang tid. Eller er det bare blod for nogen? Umbrella sells monsters like that to who? Our military? Somebody else's? They don't sell the monsters. They sell the viruses that make them. And Annette is who makes the viruses. Scary as that alligator was, Annette is far more dangerous. Mhm. Okay, er hun sidste bossen, eller hvad? Annette? Okay. Hun er chefen. Det har jeg forstået. Okay. Kan vi samle noget op her? Hey, hvad så, dame? Wow! What? Okay. Er det zombier, jeg kunne høre? Vi kan i hvert fald gemme. Det tror jeg lige, vi bliver nødt til. Jeg tror ikke, jeg kommer til at klare den der boss nemmere eller bedre end det der. Ikke med den måde, jeg har spillet på indtil videre. Det vil jeg da gerne indrømme. Okay. Ja, det er Net. Net Birkin. Det er hende. She's who we're looking for. Not much time. Need to dispose of it. We're here for the G virus. That's not gonna happen. I'm warning you, doctor. Oh yeah? Hey. Hvad, blev han skudt? Blev Leon lige skudt? Hvad sker der her? Leon. Forget about me.
Just go. Stop her before she gets away. What? Hvad? Spiller vi som hende? Okay. It's not on her. It must be in the nest. Once it's in hand, I'll call for extraction. Okay, hvem snakker hun med? You can run, Annette. Kommer 9 skud. Okay, det er sikkert endnu mere nøjeren at spille som hende her. Hun har kun den her. Har hun nogle knive? Hun har intet. Okay. Er det her den rigtige vej overhovedet? Var det ikke der, vi kom fra? Okay, jeg tror ikke, vi... hvad? Nå, okay, det er her. Færdig. Hvad er det? EMF visualizer. Okay, vi skal hacke med den. Færdig. It's secret weapon time. Vi skal nok følge den her. Ah. Okay, easy. Okay, væk. Så vi skal starte dem, og så skal vi overophede dem. Og det er den nederste. Okay. Vi kører. Vi må se, om vi kan finde hende der. Okay. Okay. Den er dernede. Eller hvad? Derovre. Okay, der det er ret grineren. Nå, okay, vi skulle kun have en af dem her. Springer den i luften den rigtige vej, eller hvad? Det får jeg skade, hvis jeg står for tæt på. Hvad er det her for noget? Fair. Okay. Fint. Er der flere skud her et sted? Tak. ID wristband. We need to gain access. Okay, hun skal have fat i et eller andet wristband, tror jeg. Det kan være, de har lidt mindre liv, de her zombier her, fordi hun ikke har nogen skud. Skal vi noget her nu? Der er et eller andet her. Der er en... Og hvad sker der så? Så åbner den dør så. Okay, den var ikke åben før. Jeg løste lige puzzlet, før jeg sådan fattede, hvad det var, jeg lavede. Der er zombier her, kan jeg se. Skal jeg fikse et eller andet her? Flere skud. Ja, det kan jeg godt bruge. Er det sådan, at jeg skal skyde... Der var en zombie derovre til højre. Eller... nu rejser han sig op. Ja, så skal jeg skudt ham før. Pokkers. Ej, nej. Måske skulle jeg ikke have gjort det her. Nej, jeg skulle ikke have skudt på dem her, tror jeg. Det er sådan noget, hvor jeg skal lade være med at skyde på dem, tror jeg. Ej, jeg rammer ellers okay fint lige nu. Jeg kan ikke lide, når man lige har ramt dem, så er det sådan virkelig svært at ramme dem igen, fordi de bevæger sig så mærkeligt. Sådan, okay, han er nede. Jeg bruger alle mine skud. Kun 9 tilbage. Og hun er smuttet. Fedt. Jeg skulle ikke have... Det er sådan noget, hvor vi skal ikke ramme dem så meget. Please, er der flere skud her? Der er hun. Altså, jeg har skudt dig ret meget, dame. Aha.
Så tror jeg, bliver nødt til at lade ligge ned, og så håbe, at det er nok. Flere skud. Flere. Oh my god, der er en til. Det er den forkert. Nu rejser hun sig op. Okay, hun er nede til gengæld. Ej, nøjeren. Okay, den er stadigvæk. Ej, jeg kunne sikkert have fuldstændig undgået at skyde på nogen. Hvad gør vi her? Hvad er det her? Hvor er den henne? Okay. Ej, hvor er det nederen det her. Ej, hvor nederen. Hvor er den henne? Hvor er den henne? Please. Den skal jo være derovre, hvor jeg lige har været. Hvorfor er den ikke det? Den, okay. Ej, hvor frustrerende. Jeg skulle da lige være derovre. Okay. Det her, det bliver Jørgen, Mr. Wine. Numero unos. Det er altså også nøjeren, det her spil. Det er især nøjeren, fordi jeg ikke kan få noget ondt. Okay, jeg tror, jeg dør i den her, fordi jeg kan simpelthen ikke finde ud af, hvor den er henne. Så må jeg bare tage den om igen. Det er derfor, jeg fejler. Man skal løbe herind. Det er ikke i orden. Hvorfor er der så mange zombier? Okay, man skal bare løbe igennem det her. Og en flashbang. Hvor er den henne? Okay. Ej, jeg døde der. Ej, jeg er ikke død før på den her måde. Okay. Hvad gør jeg her? Helt seriøst. Okay, sådan. Chok! Så var hun lige bag ved mig. Ej. Hvor er den henne? Den er herovre, ikke? Hej, det er ikke i orden, det der sted. Der er hun inde. Der er hun. Hvad gør jeg her? Ej, så var hun lige bag ved mig. Kan jeg få lov til at gemme? Ej, hvor var det nøjeren, at hun var der lige bag ved mig. Der er noget, der ryster. Hvad sker der her? Hvad skal jeg nu gøre? Hvordan? Det er ikke i orden! Spil! Hvorfor har de lavet det her lorte, den her... hvad skal jeg gøre for at fikse den her? Hvordan? Ej, nu dør jeg igen på grund af det her fis. Nu kan jeg komme forbi. Nej, nej, nej! Please, lad være! Hvordan i alverden skal jeg komme derind nu? Skal jeg seriøst dø til sådan noget fis her? Nej, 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 nej. Er den fikset, hvad der er? Er den fikset? Den lyser rødt. Ej, nej, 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 nej. Kan jeg lukke? Han er stadigvæk efter mig.
Hvad skal jeg gøre? Skulle jeg have lukket den der? Det er ikke i orden. Det er ikke i orden, det her stykke. Hvad skal jeg gøre? Hvad skal jeg gøre? Der skal jeg åbenbart fikse noget hernede. Hvordan skal jeg komme forbi ham? Sådan der åbenbart. Okay. Ej, det skulle jeg vidst før, fordi nu tager jeg, hvis jeg tager et skade til, så dør jeg. Hvor er det nederen, det her? Løb, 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 løb. Åh, hvor var det nøjeren? Please, liv et eller andet. Please, save. Nu synes jeg, det er for... Nu synes jeg ikke, det her det er fedt. Det her sted er nederen. Nej, jeg dør til en eller anden random zombie nu. Hvad er det her? Det er en typewriter. Det blev lige et nyt save. Åh, hvor godt vi kom forbi det der. Please. Hvad i alverden? Det er ikke i orden, det her. Okay, vi skal lave mere. Ej, nej, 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 nej. Har jeg virkelig fortjent det her? Okay, der er tre ting herinde, vi skal fikse. Jeg tror ikke, jeg får dem alligevel. Jeg tror ikke, jeg har fundet dem alle sammen. Men vi kan lige så godt skyde dem, når vi ser dem. Jeg har seriøst hjertebanken lige nu. Det der, det var nøjeren. Nu han kommer sikkert igen nu. Kunne vi have noget liv her, eller sådan noget? Det er en incinerator, okay. Hvad sker der hernede? Okay, der sker et eller andet. Okay. Skal vi gøre noget med den? Okay. Jeg kan mærke, at jeg kommer til at dø herinde. Det er en incinerator. Det er sådan et sted, hvor man ødelægger ting. Altså forbrænding. Det er egentlig bare det, der. Skal vi fikse noget derinde? Hvad sker der herovre? Der sker et eller andet derinde. Det her, det går galt. Skal jeg derind? Det dør jeg sgu da af. Okay. Ej, spil. Åh, det er fordi, jeg skal have fat i den der. Det er det der. Åh, det er den der, vi skulle have. Okay. Sagde det. Åh, det er hende. Bravo. I'm gonna burn me alive now. Okay. I'm not the only one after. Hvordan i alverden skal jeg proppe strøm? Okay. Der. Nej, hvad? Hvorfor? Hvor er strømmen? Var det bare fordi den ikke virkede før? Jo, ja, okay. Jeg var på det rigtige sted, og så virker det ikke. Okay. Er det rigtigt? Hvad skal jeg gøre? Hvad skal jeg gøre? Okay, det er den første. Det kan jeg ikke nå. Hvad? Skal jeg nå alle tre? Okay, jeg skal nå alle tre. Den er færdig. Okay. Okay, kan jeg nå det her? 20 sekunder. Jeg kan ikke nå det her. Hvad i alverden? Og så... den kører derover. Den her mangler bare. Den her mangler. Er det den sidste? Er det den sidste? Kom nu, kom nu, kom nu, kom nu, kom nu, kom nu, kom nu. Er det det her? Er det her der? Oh my god. Oh my god. First try. Vi gemmer lige her. Woo! Ved du hvad, drenge og piger? Jeg bliver nødt til at lige få hjertet ned på plads. Det er sådan lidt for intens det her sted.
Tusind tak, fordi jeg sidder med. Tryk på min ansigt for at blive en del af Bjørnebanden, og så ses vi i næste afsnit af Jørgen Spiller Resident Evil Remake. Og husk det at like, fordi det er det for... Puh! Vi ses. Hej alle sammen.